Åh, jeg er nået til level 3. Hvor langt er du nået? Jeg skulle nå til level 4. Fuck. Og jeg er på 500 point nu. Må jeg godt komme ind? Åh, for helvede. Gå nu væk med dig. Hvad vil du? Jeg er bare en alene. Det må du ikke. Gå nu væk med dig. Det må du ikke. Ja, som om du kan noget. En, to, men det gider vi ikke. Oh fuck! Fuck you! Svin! Ikke fuck med mig.